Infolink er en virksomhed med rødder tilbage i 80'erne. Vi har været med fra den spæde start, hvor vi har etableret infrastruktur i virksomhederne ved hjælp af fysisk netværk. Da vi startede, hed det Personal Computers, og i dag er det computere, der sidder sammen på netværk og skal dele den viden, vi alle sammen bidrager med. Infolink adskiller sig fra de øvrige IT-leverandører ved vores store viden inden for Mac- og PC-miljøet. Det er din garanti for, at vi altid kan levere den mest optimale løsning. Vi sikrer den daglige drift ved løbende vedligehold, overvågning af dit udstyr, overvågning af dit netværk, overvågning af dine servere, og sidst men ikke mindst er vi der, når uheldet er ude. De systemer Infolink leverer er dimensioneret til dine behov, og de er fremtidssikret, så din virksomhed er i stand til at udvikle sig. Vi løser opgaver for den grafiske branche, bank- og finanssektoren, ejendomsadministrationsselskaber, lidt filmindustri, mellemstore, mindre virksomheders produktionsvirksomheder. Vi udvikler os der, hvor du som virksomhed har brug for, at vi udvikler os.